sammen. Velkommen til nummer 3 afsnit af... Nummer 2. Nummer 2. Nummer 2. Unlock podcast. Vi har selvfølgelig endnu en gæst med i dag. Vi har lagt en stemme ud på Instagram, hvor det var, at I måtte stemme, hvilken tema vi skulle have. Og det blev... Der var to ting. Ja, det ene, det var 0. klasse. Altså det der med, at man altid troede, man var the big boy dengang, og man var sådan, det shit. Og det andet var sjove feriehistorier. Altså når man har været på ferie, måske har man lavet nogle fucking dumme ting. Præcis, noget med at smadre en pool, eller få klippet alt sit hår skaldet af en eller anden kineser. I hvert fald, lige hurtigt, like og subscribe. Ja, like og subscribe. Plus, jeg editer lige sådan en ting ind der, hvor der står. Men jeg editer altså en ting heroppe, ikke? Hvor det er, at der står subscribe, fordi jeg gerne vil edit. Ja, subscribe. Nå, men altså temaet... By the way, inden. I kan skrive alle jeres fede historier ind på vores Instagram DM's. Nede i description. Number 1 link. Ja. Nå, men altså, der var 2 af de der temaer, vi kunne have. Og temaet blev altså 0. klasse. 0. klasse. Ja, med 55% af jeres stemmer, og så den anden 45%. Så tak for det. Og by the way, hvis vi rammer 20 likes på den her video, så kommer vi til at lave en ny serie. En ny serie, som der hedder... Beep, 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 beep. Så, ja, 20 likes, det er vores goal. Bye bye. Bye. Eller, hvorfor siger vi bye bye? Nå, men vi har altså også en ny gæst, som I ikke fik lov til at stemme på, fordi vi gerne bare vil have ham med. Og det er... Desværre, det er en ham igen, så er vi... ja, vi prøvede med en pige, ikke? Nå, ham! Ny gæst. Her, det er Emilio. Min yndlingsperson. Jeg talte faktisk lidt om ham i sidste afsnit. Gjorde vi det? Jeg kaldte dig Thomas, fordi, kan du huske, det er Thomas. Vi var nede, og hvis jeg kan huske for sidste afsnit, jeg var nede og besøgte min gamle børnehave, fordi det var børnehave, og det var Thomas. Jeg kaldte ham Thomas, det er Emilio, hedder han rigtigt. Vi er rigtig glade for at have ham med. Jeg kan bare overstå den pisse her. Men i hvert fald, Emilio, du har håbet nogle ting for 0. klasse. Jeg kan godt afsløre, at vi går alle sammen i samme skole. Så det bliver sjovt at høre. Ja. Så ja, er nogen, der kan starte med en historie? 0. klasse. Jeg kan godt melde mig, fordi dengang jeg var lille igen, det bliver meget det der med, man troede virkelig, man var det altså man troede, man var sådan... Ja, fra sådan børnehave. Ja, fordi man har lige gået ud af børnehave, og nu går man i skole, og nu er man bare sej. Det er ligesom det der med, at du går fra de store i børnehaven til de helt små i skolen. Altså sådan, du er det. Men altså, det var det der med, da jeg kommer i skole, det er ikke... Jeg tror, det er første skoledag. Jeg har aldrig været et kæmpe fan af fodbold. Men vi fik fri kl. 12 den dag, og vi skulle spille fodbold. Der var en, lad os kalde ham Henrik, der gik i min klasse. Han går desværre der ikke mere. Og vi har været gode venner fra børnehaven af. Så, vi går ikke i samme klasse, mig og Emilio, så jeg går i A, han går i B, og det var lidt ærgerligt, fordi vi havde været okay venner i børnehaven, ikke så meget. Whatever. Men vi kendte hinanden. Og ham, Henrik der, han hed jeg ikke. Nej, hvad fanden kaldte jeg ham? Henrik. Henrik. Vi skulle spille fodbold, fordi det var det, man gjorde i skolen. Det må man sige. Mm-hmm. Det var fodboldkort. Lidt bare. Så det var ikke telefonen, ikke? Nej, jo, der kan man godt. De bliver bare fri med første. Vi skal bare lære hinanden. Så spillede det efter skoletid? Nej. Det er den, der var, jeg tror for 11:30 til klokken 12 kunne en forældre komme og hente en, og min mor kom lidt senere, fordi de arbejdede eller andet. Ja. Jeg kan huske, vi sidder og spiller fodbold. Altså dig og Henrik? Ja, mig og Henrik. Og vi spiller... Jeg kender godt Henrik. Jeg spiller... jeg kan sige så meget, at jeg var Bennas bedste venner. Okay, nu ved jeg. Men det var ikke fordi vi spiller med nogle... Var du der, da det skete? Nej, jeg var der ikke. Jeg kender bare Henrik, han er så fucking dum. Nej, han er bare... Okay. Han var dum, han lavede nok det bedste fodbold ting overhovedet, han nogensinde har set. Han var ikke høj, men han var heller ikke lav. Altså, han var mellem. Nej, i 0. klasse så var han en af de højeste. Ja, det var det, jeg siger, men han var ikke... Altså, vi var bare lave, men hvor det var... Han sidder i hvert fald. Og vi løber, vi spiller mod 2 for en lidt yngre klasse, ikke?
Yngre klasse. Hvis de var i de 0, så er de jo mindst. Nej, ikke yngre, så søskende. Ældre. Søskende. Der er med, jeg kan ikke huske det, okay? Jeg tror, det var enten søskende, eller så var det venner eller andet. Det var i hvert fald nogen. Og Henrik, jeg var det der med, han kommer løbende, ikke? Og han var lidt højere, så han lavede sådan en hop. En kæft stort hop, ikke? Så vendte han lige Du røven. griner, som om du ved, hvad han taler om. Nej, jeg ved, jeg... Så vendte han, der står en person her, så gjorde han der. Skede den der lille i hovedet, ikke? Og han gør, og jeg tror, han er så lille, så han er blæ på, hvad det hedder. Så han skider i bukserne af den skid, Henrik laver, og der løber han sådan videre, ikke? Så scorer han mål, og jeg står og griner. Og så var ham der, og ham der fik hans røv i ansigtet, skid i bukserne. Og det er så ulækkert, fordi han havde hvide bukser, eller sådan nogle shorts på, så det løb ned, det var så ulækkert. Nej, bro, det med at du taler om, at Henrik har skidt nogen. Jeg kan huske, at han på gyngen, han havde et højde. Til det Towers. Ja, og det var sådan, vi gyngede så højt, han blev fucking bange. Og der skete noget, men jeg gider ikke at sige. Men nej, ikke Bro, Henrik. Barnet, der passer så godt, mand. Ikke Henrik. Den person, der havde skidt i bukserne. Kom der en pædagog hen til, skal jeg ringe til din mor? Skal vi lige få taget det der af? Jeg vil spille fodbold. Med skideløbende på Men en lort. Men jeg kan bare huske, hvis I forstår, det kan være det, men bare tanken om det der, han hopper, rutter ham i hovedet, fordi han er lidt lav, og han er sådan, og løber videre og scorer, fordi at den er ligger. Ej, og det var så grineren, mand. Fuck med grinus. Jeg har, plus, altså det er bare for pege, der er lidt sjovere. Det var dengang, jeg var helt 0. klasse. Ja. Jeg kunne huske, vi havde også, hvis andre ikke lige har historie, jeg kan lige fortælle en til. Vi havde også, jeg har altid været lidt syg i hovedet. Jeg må bare sige det på den måde, det ved alle her. Men vi havde, i 0. klasse havde vi en lærer. Jeg skal kalde hende Lotte. Altså, Ja, okay. en lærer, jeg kan lige fortælle bagefter. Altså, det var klasselærer. Ja, klasselærer. Vores klasselærer i 0. Vi så der med så, vores klasselærer, vi havde i dansk, havde vi for hver bogstav, havde vi om gang om ugen, eller hver. Bro, jeg blev drillet med det, mand. Jeg var Benny Bangebuks. Mig og Bertram, vi blev fucking drillet med. Det var bare sådan, nå, i dag er tirsdag, så vi skal sige, på alfabeten står der B i dag. Nå, hvad står B for? Vi sad der, okay, det var 0. klasse, og vi skulle sådan, hver dag, så var det, at vi skulle sådan, der var et bogstav på væggen, og så var det, hun skulle sådan. Så for eksempel, jeg kan bare huske en, det var V eller sådan et eller andet, det var vampyr eller andet. Vampyr, den vigtige vampyr. Det var sådan 2 ord, der sådan startede med samme bogstav. Basically B var Benny Bangebuks. Ja. Og mig og en anden, altså Bertram, ham fra den sidste podcast, vi blev altså sygt meget drillet, fordi at vi var det eneste, der startede med B, og de var bare sådan, haha, du er Benny Bangebuks, haha, oh my god, du var sådan en Bangebuks, altså. Og det var helt vildt, mand. Synd for mig. Men grunden til, at jeg lige fortalte dem, fordi i 0. klassen, jeg tror, den hed et eller andet. Jeg kan ikke huske den med J, det er ikke smart, det hedder Johansen. Ja, okay. Nej, tæt på, kom bare. Er det fordi? Nå, men jeg kan også bare huske, der var også det der Pokémon-kort. Ej, nej, Emilia. Det var jo fredag, om fredagen, så var det trail, og det var fucking griner. Jeg kan huske, jeg havde fødselsdag sådan lidt, ikke? Og så fik jeg sådan en hel kasse med sådan Pokémon, sådan rigtig gode pakker. Så var der sådan en af de bedste, sådan rigtig gode kort. Så jeg var rigtig lille, og jeg var sådan rigtig nervøs for sådan alle folk, ikke? Fordi sådan alle var sådan ældre, og jeg var sådan virkelig lille. Så kommer der nogle første klasse hen til mig, og så har jeg sådan et lorte, helt gode stykker kort. Og så spørger de mig, vil du bytte? Og så var jeg sådan, okay, fordi jeg ikke vidste, hvad der skete. Så får jeg byttet det på sådan et helt reddet stykker lortekort. Og så har de dine gode kort. Ja, mit bedste kort, jeg har. Men fucking, okay. Men sådan et helt godt stykke, ikke? Og jeg kan huske, jeg brændte ind i, fordi jeg var fucking bange, jeg var fucking nervøs. Fordi sådan, de havde gået i min børnehave, og de var sådan lidt syge på det. Hvad er det? Det var Albert og... Jeg kan huske, at jeg skabede en eller anden ved at tegne min egen Pokémon-kort. Jeg tegnede min egen Pokémon-kort, og jeg sagde,
Nu kan du se den her, det ligner, at den er blevet tegnet. Det er sådan en ny. Det er... Jeg kan huske, at der var også det der Pokémon fredag. Pokémon-kort, ikke? Og sådan, lige inden vi startede i skole, så havde jeg fødselsdag, ikke? Så jeg fik sådan en kæmpe sådan pakke med alle mulige fucking gode kort. Og sådan et rigtig specielt, jeg tror det var sådan en limited edition, virkelig godt, ikke? Sådan virkelig fucking godt. Så er jeg så ude den der Pokémon-fredag. Og så er der en eller anden idiot, der kommer hen til mig sådan, det her, det er fucking godt. Sådan, de var ældre end mig, så jeg var bange for at sige nej. Fordi jeg kendte dem allerede fra børnehaven, de var sådan rigtig dumme i hovedet. Så de kom hen, og det er sådan et kort, der er helt reddet i stykker. Sådan fucking dårligt, helt gammelt. Og så er jeg sådan, okay, sådan, jeg ved ikke helt, hvad det var. Så jeg bytter det for. Så kommer en anden svend der ved siden af. Han har sådan et powerkort, at det er ikke nogen Pokémon. Det er sådan et cirka, jeg kender dem. Ja. Så og så bytter jeg med dem. Og så jeg kan huske, siden den dag har jeg bare været sådan heartbroken. Fordi det var en af mine bedste kort. Det var sådan en fødselsdagsgave for da jeg blev 6 eller sådan noget. Ja. Og jeg har bare sådan siden den dag prøvet at bytte frem til et, der er lige så godt, men det har jeg aldrig kunnet. Det var bare fucking irriterende. Jeg fandt ud af, jeg har købt fucking mange Pokémon-kort i sådan alt det tid. Jeg har gået siden i 0. Og jeg fandt ud af, sådan, jeg købte mine derhenne i tomat. Ja, tomat. Jeg fandt ud af, at de repacker. De laver ikke rigtigt. De ompakker deres pakker. Det er sådan, de tager de gode kort ud og lægger lorten ind. Jeg har de her tomat. Ej, hvor unfair. Altså, jeg kan huske, de der tomat, der var der squishies. Jeg kan huske, jeg tror, at den butik var næsten kun kendt for squishies. Det er sådan, jeg kendte. Ja, jeg kan huske, alle sammen stoppede med at bruge den, fordi det var et eller andet med kraft. Ja, det blev ulovligt eller sådan noget. Jeg så sådan en video med en pige, der sådan stod og døde græde af, at de der squishies, de blev ulovlige. Hold kæft, det var sjovt. Nej! Men mine squishies! Ja, men så siden den dag, efter de der squishies, jeg tror ikke, jeg har virkelig ikke set mange i den butik. Altså, jeg tror, jeg ved ikke engang, hvor den er. Altså, sådan... Den ligger sådan nede ved IKEA, så IKEA. Længere ned. Tomat, kan du ikke huske? Tomat? Ja, jeg tror, jeg har været i den. Jeg kan bare ikke huske det. Bro, jeg har købt så meget stupid shit. Jeg har købt en eller anden sådan... Er tomat, er det ikke lidt ligesom Flying Tiger normalt? Nej, det er sådan de sælger ting. Sådan rimelig meget. Sådan plastik, næsten alt de sælger alle mulige sådan billige shit. Ja, næsten alt er made in China. Altså sådan virkelig. Temo, lidt dyre virkelighed. Okay. Og ikke over internettet. Plastik. Ja, plastik. Ja, så de der dyr, de der sådan bamser. Ja, vi havde Egon Olsen, den der ule. Hvad skete der med den? Vi har den stadig. Jeg har den stadig. Vores, hvis han hedder Josef, han flyttede fra Danmark i 0. Hvor han i Australien. Josef. Jeg kan godt huske. Ja. Jeg kan ikke huske, hvordan den siger, men jeg kan huske, at han var en sød lille dreng. Ja, han var sød lille. Fordi han skulle så til Australien, så fik han vores bamse. Så ikke engang et år i 0. klasse, så havde vi ham ikke længere. Den der, vores hed Benny Bundegård. Efter men så får vi sådan en pakke i 2. klasse. Han har sendt sådan en bamse fra Australien af til os. Jeg kan huske, at han var fucking sød. Josef, han var... var han ikke fra en af de der... Hvor var han fra? Australien. Han tog tilbage til Australien. Nå, Sydney. Josef. Ja, Josef. Var han ikke sådan fra Japan, Asien? Nej, sådan mere... Whatever. Ja. Er der nogen, der har nogle sjove historier fra 0. klasse? Jeg har mig og Bertram, vi var... Altså, vi har været besties i rigtig lang tid i skole. Altså, ham fra sidste gang. Ham fra sidste gang. Og vi sad en dag, og det var sådan, vores lærer, Birgitte, hun var der ikke, og det var sådan, vi havde Birgitte i alle fag. Ja, det var, og så havde vi en, desværre hun var røvsød, synes jeg. Og så havde vi en til matematik, og hun var... Lad bare kalde hende C. Jeg elsker. Hun var så sød. Men C, lad bare kalde hende det. Altså, det er fordi hendes navn starter med C. Men hun hed C. Jeg savner hende så. Og vi havde hende i matematik, og hun var virkelig sød. Men hun gik ud for et uheld. Det var i 2. klasse, 2. klasse. Jeg husker, hun havde hjerne... Ja, hun havde fået, hvis I ved, der er ikke næsten nogen bag mig. Nej, det er bare luften. Der er nogen herhenne, nogle planter, der hænger i sådan nogle urtepotter på en, tror jeg fik at vide, det var det. Der blev så smadret ned i hovedet på en, hvor hun så besvimede. Altså hun fik sådan en stor urtepotte, der hang op på den. Var det, nej, og der knækkede af i hovedet på hende, og hun kunne ikke tåle larm. Altså hun kunne ikke, da hun behandlede sig, hun var ikke til skole. Hvornår stoppede hun? Vi gik i 4, tror jeg. Jo, ikke? Men det var bare fordi, at hun...
Det var bare fordi hun, altså det var ikke på grund af noget skade. Nej, det var Pension pension. på pension, ja. Jeg kan huske, min 0. klasselærer, jeg havde pollenallergi, ikke? Jeg havde pollenallergi. Venlig. Lad bare gøre din ko. Nå, men så hende, min 0. klasselærer, hun var fucking sød mod sådan nogen. Hun var sådan fin nok sød. Jeg tror aldrig, jeg har været nogen lærers favorit, måske fordi jeg er både idiot for dem, og sådan, bare fordi de ikke kan lide mig, fordi jeg er mørk. nej, de hader mig bare, Så jeg kan huske, jeg havde langt hår, sådan semi-langt hår, sådan. Ikke så langt, men sådan hår hernede til. Og jeg havde pollenallergi, så hun skulle sige til mine forældre, jeg måtte ikke være i hendes timer, altså jeg skulle have pandebånd, eller skulle jeg klippe en karse. Jeg skulle, fordi mit hår gik over mine øjne, så jeg fik alt det der pollen fra håret. Det var det, hun troede. Så jeg skulle klippe en karse, eller bruge pandebånd. Så jeg var sådan, fuck hende, jeg vælger pandebånd. Men halvdelen af tiden stod jeg bare sådan og legede med dem. Så det var fucking sjovt, men pisseirriterende. Det er nice at lege med den. Det var så fucking irriterende. Det er bare lige det andet sidespor. Kan I huske det der, de har fået det med de der ting, du har klasket om armen, de der... Ja, det var... Jeg sad og lavede med den hver gang, det var sådan, tag af, Ja. tag af. Eller... Hvorfor kunne lærerne ikke slå os med dem i stedet for pinden? Altså, Ja, fordi det gør ondt, men så er det også satisfying. ej, slap af, vi blev ikke klået. Ej, det gjorde vi ikke. Ej. Kun i børnehaven. Hvis vi hører mere om det part. Nej. Nå, men altså... Og by the way, bare lige hurtigt. Tak, fordi I har taget rigtig, rigtig godt imod vores 2 sidste podcast. Så det er dejligt, at vi er kommet i gang igen. Ja, fordi 2 år siden, hvor sådan første videoer kom ud. Ikke gå ned og se den, please. Lad være. Se dem. Ikke noget at se. Men altså, okay. Det er rigtig Vi kom fra, at mig og Bertram, vi har, altså, jeg var så tæt på at sige det. Birgitte og C, de er der begge to ikke, så vi skal have en vikar sådan næsten hele dagen. Så det er sådan, første, sådan, vi har jo 3 lektioner, ikke? Nej, 6 lektioner, men sådan 3, Ja, 3 10-pause, 1 12-pause. Den første... Lad bare sige dansk 2 gange 10-pause. Ja. Matematik 2 gange 10, altså 12-pause. 6 lektioner. De første 2 lektioner brugte, altså det var helt almindeligt, også de 2 næste. Så de 4 første lektioner, så var mig og Bertram sådan bare, vikaren var sød og det hele. Men de sidste 2, så tænkte vi sådan, shit, skole er egentlig kedeligt. Kan vi ikke bare sådan, det er jo en vikar, vi får ikke skæld ud, hvis vi bare lader være med at komme efter 12-pause. Maja Bær. Og så, Maja Bær, efter 12-pausen, vi besluttede os ikke for at gå ind, og vi sad bare og lavede fodbold og fangeleg udenfor. Kun dig og ham? Ja, sådan i en hel lektion mere. Og så var det, vi kom ind til sådan sidste lektion, så vi var derude i sådan 45 minutter ekstra. Og så kom vi ind, og personen bemærkede det ikke. Vi kom bare ind og lavede, som om vi var der. Ingen bemærkede det. Og det var bare sådan, altså, det kunne vi godt have gjort mere. Men så har jeg haft pause i en time og 15 minutter. Hun lagde ikke mærke til jer. Nej. Så I skippede bare. Ja, vi skippede bare, og så kom vi ind, og så var sådan, har I været? Altså, jeg har altid tænkt på, hvis du har vikar, ikke? Så kan du jo bare skippe hele fucking lektionen, fordi de lægger jo ikke mærke til dig. Nej, og de er også ligeglade. Altså, seriøst. Altså, vikar er det mest nemmeste shit. De unge vikarer, de sidder bare på Tinder. Der er nogen, der er pisse onde. Det er der. Ja, der er nogen. For CC, hendes navn starter med C. Hun var så irriterende. Hun stod bag os, ikke? Vi har team. Vi har sådan, for sådan en måned siden eller sådan noget. Så står vi der, ikke? Så er der sådan en for vores klasse, han er sådan, vi kalder ham for T, han er sådan sindssygt. Okay, jeg ved. Ja, T. Ja, T. Det er fordi hans navn starter på T. By the way, hvis I godt vil høre alle de navne, vi nævner, så... Nej. Så kan plus. Det er sådan helt navnligt. Så bliv medlem, og så kan vi... Subscribe til vores OnlyFans. Nej, men så er han... De står og løber og fanger dig. Så rykker jeg sådan et skridt. Det er lige meget. T og hvem? Ja, T og H. Okay. Ja. Så står de og leger rundt. De leger fangeleg. Så rykker jeg et skridt tilbage fra mit bord for at snakke med en anden en. Inde i klassen? Inde i klassen. Jeg rykker sådan et skridt tilbage med min stol. Hun råber af mig at tage et skridt tilbage. Og de andre sidder og... Og de andre, de står og larmer, mens hun sikkert sidder på Tinder på hendes telefon. Hun laver ikke en fucking skid.
Og så var der også en af de andre. Men jeg føler sådan, hun var så sexistisk. Fordi sådan, alle pigerne, de må sidde ude. Sexistisk. Du kunne godt lide personen. Vi havde en lærer. Vi har mange historier. Starter du med I? Vi havde rigtig mange. Vi har haft generelt rigtig mange lærere, både i folkeskolen og i børnehaven. Altså, jeg ved Ja. vi har haft Børnehaven? Vi har haft nogen, hvad kaldte vi hende? Hun var med i sidste afsnit, for vi talte af børnehaven, selvfølgelig. Vi kalder hende... må vi godt sige hendes navn? Altså. Nej. Okay. Lad os bare kalde hende... K. Nej, ikke K, fordi vi kaldte hende noget andet sidst. Vi kaldte hende... Hvad kaldte vi hende? Fuck det. Ja, whatever. Vi kalder hende bare for K. Lad os bare kalde hende for K, og vi havde også en i skolen. Altså var det hende, som når du kastede legetøjet over? Ja, det var hende, jeg kastede legetøj over. Hvis I kan huske det, så gå tilbage og se videoen. Anden link i beskrivelsen. Jeg ikke bare gå ud af videoen og se den. Whatever. I hvert fald, vi havde også haft en anden lærer i folkeskolen. Det vil jeg hverken give noget navn eller noget, fordi... Ja. Jeg vil ikke give så langt. Hun var, synes jeg, det er jo min ting. Det er jo hver andre har en anden. Ja. Hun var ret sexistisk, synes jeg. Altså, det var det der med, at pigerne, de kunne gøre, hvad de ville, drengene, de fik, og det kaldte hun også uopdragende og sådan noget. Altså, ja, hende, der lærte os om ja. og skyer. Nej, ikke hende. Okay. Havde I hende som lærer? Ja, det er 5. klasse. Sådan en klasselærer? Nej, matematiklærer. Nå! Hvad det? Og det var sådan, det var meget... Jeg har en rykke til hende. Har en rykke til hende? Ja. Træk i beskrivelsen. Ja. Jo, altså vi må godt linke hende sammen. Hun har selv en YouTube-kanal. Jeg vil ikke sige navne eller noget som helst. Men jeg siger bare kort og langt, at jeg synes ikke, hun er særlig sød. Der er måske andre, der har en anden mening. Og når man bare taler om sexisme, jeg synes altså virkelig... Hun er definitionen. Ja, virkelig. Det var det der med, pigerne fik kage, drengene fik... krummer. Og drengene fik minus 10 minutters lufter. Præcis. Og det var sådan noget med, den første til at starte med, var hun egentlig, men det var også det, at der nåede at gå en halv time, så var alle drengene alligevel blevet smidt ud for at sige klokken. Altså, og det er sådan... Hvad er klokken? Ja, præcis. Og det var virkelig sådan noget latterligt pis. Og til sidst, der blev man betræt af den. Jeg fik skrevet hjem 3 gange, fordi jeg gav hende en kejle. Du ved, jeg gør lige, du kan lige vise med mit rejsekort her. Jeg gjorde sådan her til hende, fordi jeg blev tvunget til at rydde op efter rundbold og løb en gang rundt om JB. Hvad er det her? Det er bare et rejsekort. Men sådan, hvad er det, du lad os bare sige, det er en kejle. Det var en kejle. Jeg kaster den til hende. Efter rundbold? Efter rundbold, for jeg blev tvunget til at rydde op og sådan noget. Og jeg kan huske, jeg bærer også alle batten. Jeg tror, vi har 5 batter eller sådan noget, vi har bare taget for de andre klasser. Og da jeg kommer hjem, der har min mor fået en besked af hende, om at jeg har tyret en kejle i hovedet på hende. Altså, jeg har troet hende med en kejle og sådan noget. Og jeg fik også, jeg fik sådan noget med, at det var ikke okay, de ting, jeg gjorde. Altså sådan, det har jeg også prøvet bare sådan lidt omvendt. Ja, det er så åndssvagt. Altså, jeg mener det i hendes timer, jeg turde ikke at gøre en skid. Det er derfor, jeg aldrig fik skrevet hjemme med hende. Altså, fordi jeg gjorde ikke en skid, så jeg var sådan bare lyt efter. Jeg kan huske hende. Lad bare være med at tale så meget med hende. Det er heller ikke 0. klasse. Nej, og jeg gider ikke engang tale om det. Nej, det var det også. Johan. Nej, ikke Johan. Johan. Det er mit navn. Nej, men jeg må godt lige sige noget hurtigt om hende. Ja. Jeg kan huske, hun tog de gode fra vores klasse, lagde dem ud, og så tog hun alle dem, der var lort, dem lagde hun til pædagogen. Og jeg kan huske, jeg var en af de dårlige, så pædagogen, vi hatede virkelig, vi var sådan rigtig bitches over for hende, ikke? Så vi gjorde alle mulige lorte ting for hende. Så til sidst så fik jeg skrevet hjem med hende. Men så også det der med, at du gav hende den der kejle, ikke? Og så siger hun, du havde troet hende og sådan noget. Jeg har ikke troet hende. Nej, men det er det, hun siger. Men det gjorde du ikke. Hun sagde ikke, jeg troede hende. Hun sagde, jeg tyrede en kejle. Altså, at det gjorde ondt og sådan noget. Hvor jeg... Altså, grib. Ja. Så det var totalt Karen. Det bløder. Det var også det noget, der totalt sidste uge. Jeg siger til den der T. Jeg siger til ham med Skibbity Ohio. Så mange gange, at han løber efter mig. Og prøver at dræbe mig næsten, fordi jeg siger Skibbity Ohio. Hvorfor? Apropos Ohio. Der var en fra vores klasse, lad os kalde ham A, begyndte at kalde Bertram
i sidste, altså ham der var med sidst, sådan noget Ohio-meme og sådan noget. Men det var det mest Ohio, lamme. jeg kan huske Ohio, mand. Det var fucking. Det var det mest lamme nogensinde. Og så hver gang og det kunne komme fra dig, dit Ohio-meme. Altså, 0. klasse. Apropos, 0. klasse, vi skal tilbage. Jeg Ej, kan 0. huske- klasse, jeg kan huske- Fortnite kom ud. Der var ikke nogen, der spillede Fortnite. Jeg må Ikke ikke, for vores klasse. jo, Han fik lov til at være hjemme en F. Han fik lov til ikke at komme i skole, fordi han skulle op og se den nye Fortnite-sæson. Præcis. Men jeg kan huske, ham der, min bedste ven i børnehaven, han gik et år ældre end mig. Så da han skulle i skole, så, Kunne du stadig have et år i børnehaven? ja, så skulle jeg stadig have et år i børnehaven. Så jeg havde bare ikke nogen venner det sidste år i børnehaven. Mm. Men så da jeg kom i skole, så det var sådan, let's go, vi kan endelig i reunion, måske være venner igen, bedste venner, som vi var før. Han begyndte at mobbe mig og drille mig, fordi han prøvede at spille stor over for mig. Han mobbede mig og drillede mig. Han er kun på højde med mig nu. Ja, præcis. Og så et par år efter fandt jeg så ud af, at han har ADHD. Og så var jeg bare sådan, ja, det kan man godt mærke på hans brødre. Fordi han var så fucking ond. Han var virkelig en bitch. Men jeg kan huske, jeg tror, jeg kom op og skændes med en eller anden. Jeg tror, han hedder M. Han er sådan stor. M. Lærer. Nej. Med Ja, dreng. M. Han er en dreng. M. Rigtig M. høj. Ja. M. Du lavede videoer med ham. M. Ja, M. Nå, ham, Ja, okay. Ja. Hvem? Nu fucker min hjerne så. Vi var sådan, det var i giftformen, så jeg ville ind, og så sådan, jeg vil gerne være rigtig ond mod ham. Så vi havde lavet sådan nogle fugletegninger. Du vil bare gerne være ond. Ja, jeg vil bare gerne være ond mod ham. Så sådan, jeg prøvede at tage den der, ikke også? Men jeg overvejede, skal jeg sådan, jeg synes, det var lidt for ondt at ødelægge hans tegning. Så jeg troede, jeg var bad bitch, hvis jeg tog en tegning, lagde den nederst i bunken. Så jeg troede virkelig, at jeg var bad bitch, jeg gør det. Jeg kan bare huske, så gik jeg bare ud rigtig sej. Ikke nogen, der vidste det, var bare sådan, ja, jeg gjorde det. Og 0. klasse, når vi taler om 0. klasse. Det, der var sjovt ved indskolingen, det var alle de der fester, der var ved sådan Halloween-fest på... Ja, det var fedt, Ja, men det var også virkelig lamt, når man tænker tilbage til det. Ja, Nej, men sådan, nu laver vi ikke en skid, fordi... Nej, det er bare Men cringe at sådan, lave sådan noget. før i tiderne, Halloween, da der var det der gyserrum. Det var ikke Bro. scary, synes jeg. det første gyserum, mig og A igen, vi havde to rigtig Altså, gode A, der venner. prutter. A, fordi, Nå, den af. altså, den A. Nå, Ohio A. A, sindssyg A. Nå, ikke Ohio A, der putter hinanden i ansigtet. Dumme A. Ej, ikke dumme A, bare normal A. Ikke dig A. En anden A. Nej, den A. Nej, Den A. det er den A. Den A. Nå, det er den A. Nej, men det er en anden A, som vi siger, der putter. Nå, ja. Hvad hedder One. han? Men, de er alle sammen stoppet nu, og mig og A, vi mødte nede ved Hundesmosen en dag. Altså, den... Lidt mælk og minimælk shit, ikke? Mm. Han tvang mig til at bunde min. Han var bare sådan, bund! Hvis du ikke bunder, så skriver jeg til dine forældre. Og jeg var sådan, ja. Og jeg var sådan, virkelig? Jeg forstod godt, at den chokede. Men det er sådan, jeg var i 0. klasse, og jeg var... Jeg tror bare, jeg klipper navnene ud. Og jeg var sådan sygt sky. Og jeg var bare sådan, nej, men jeg gider ikke. Jo! Og jeg tror, han chokede, men han fattede ikke, hvor sådan, dengang så var jeg slet ikke. Men i hvert fald. Hvis du ikke var fodbolddreng for os, ikke? Så ville han være fucking Jamen, irriterende. vi var ikke fodbolddrenge overhovedet, men vi havde ham jo ikke så ofte. I hvert fald, ikke? Jeg kunne huske, at vi møder ham her nede ved Hundesmosen. M kalder jeg ham bare. Det var M.A. og... Ja, i hvert fald, jeg kan bare huske, at han var fucking sød, Rasmus. Var det ikke ham, der altid var ved Mario Kart? Jo. I hvert fald, ikke? Jeg kunne vi møder ham med hans to nyfødte, eller i hvert fald ikke Rasmus? nyfødte. Ja, nej, Jeg kunne huske hans kæreste. og de var så søde, og R og M taler stadig sammen. What? Jeg troede, M var sammen med N. Med højtaler. Nej. Og det var også det. Fordi de var aldrig sammen. Jeg fandt ud af, en fra vores klasse, der starter med K, hun hørte sådan M spørge M, sådan, vil du være kærester? Og det er bare sådan, de er sådan 25 år. Man går ikke bare hen til en og spørger, vil du være K? Jeg møder M nede der med det, og vi taler, og det er rigtig dejligt at se ham efter 4 år, tror jeg. Og så sender han et billede af R,
Han har fået, altså kæmpe, han havde fuld skæg dengang, Ja, ikke? han havde fuld Han har fået, altså onkel Rej skæg, han har fået kæmpe skæg. Og det var, han var også stærkere, men han var heller ikke så særlig høj. Nej, det var han ikke, men han er oplevet rigtig, altså han er stor og stærk. Ja, han er stor og stærk. Kan I huske? Han er fucking sej. Og det der med, og han var sygt god til Rubik's Cube. Han kunne løse Ja, det var det, jeg kan huske. Men hallo, kan I huske, da man kunne prøve at gå til karate i GFO'en? Nej. Ja, det kan jeg godt huske. Ja, mig og Bertram, vi prøvede det, og så var der en anden fra vores klasse, der starter med L. Ikke? Vi tre, vi prøvede det. Han troede os med, at han ville hugge vores hoveder af. L eller Læreren. Hvis vi ikke lavede det, han sagde. Og han chokede. Men mig og Bertram, Vi sked i bukserne. ja, vi sked i, altså, vi løb ud af den der lokale, og vi gik aldrig tilbage, og vi besluttede ikke at gå til karate. Var det i, hvad hedder nu, Gentofte? Nej, det var henne i den der lokale, der er, når man går mellem GFO'en og selve sådan udskoling, den der hal der. Aflagen. Nej. Nå, Men Elle, hun er blevet indtil nu, altså hun går stadigvæk til karate. jeg ved, Elle. jeg vil sige bagefter, Nå, ja. men i hvert fald, vi skal til at afslutte. Det har været rigtig hyggeligt at have dig, Emilio, med. Skal vi? Ja, fordi vi har 10 minutter. Nej, mere, kom nu. Vi har 10 minutter på dig. Mere! Mere! I må finde Mere! Kæft. Jeg ved bare, det var rigtig dejligt at have dig, Emilio, med. Ja, tak. Husk at Det er like os. dejligt, at jeg var med. Ja, det må du aldrig igen. Mere! Jeg glæder mig sygt meget. Mere! Hold nu mund! Jeg vil gerne have mere! Lad manden snakke for helvede. Jeg vil bare sige, vi ses i næste podcast, og det har været hyggeligt at dig, Emilio, med, og det har været, altså, og husk, I kan altid skrive jeres fede historier i, ind på Instagram. Så ja, vi ses. Hej hej. Ej, husk at subscribe. Og prøv at se, der er kun så mange af vores subscribers, af vores visninger, der er subscribet. Kan vi ikke lige lave det mere? Mere. Rigtig meget mere.